Katrine Berling her, seksolog og parterapeut. Hvad er det så egentlig, jeg laver som seksolog og parterapeut? Ja, det som jeg laver, det er, at jeg har en masse klienter, både en til en, men også i par i parterapi. Så mine klienter, de kommer her, enten så har jeg kvinder, som der går i orgasmetræning. En orgasmetræning kunne være en kvinde, som måske aldrig har fået en orgasme. Det kunne også være en kvinde, som sagtens skal få en orgasme alene, men hun har svært ved at give sig helt hen, når det er, hun er sammen med en mand. Eller det kunne være en kvinde, som har en eller anden fornemmelse af, at der må være noget mere end det her. Jeg er nysgerrig på, hvad det er, min krop kan, og derfor kunne jeg godt tænke mig at vide noget mere. Så har jeg en masse par i parterapi. Og par, de kommer ofte op, fordi at de har mistet gnisten. Det hele er blevet en lille smule luppesteg, og de mangler inspiration til, hvordan får vi gnisten tilbage igen. Det kunne også være, at det kunne være et parforhold, der manglede lyst. Og her der ser jeg både mænd, der mangler lyst, men bestemt også kvinder, der mangler lyst. Så det kunne være begge dele. Og så handler det også om her at finde ud af, jamen, hvad er det, der er sket med den her lyst? Hvor er det, den er blevet af? Fordi der er jo ikke bare én grund til, hvorfor man har manglende lyst. Så det udforsker vi så og kigger på. Det kunne også være et par, som bare har brug for noget inspiration, noget nytænkning. De synes måske, at de altid laver det samme i seng, og de kunne godt tænke sig noget nyt og noget inspirerende måder at være sammen på. Og så har jeg selvfølgelig alle mine kvindegrupper. Mine kvindegrupper er forløb, så man går over i længere tid. Og her der arbejder jeg med, der er mange flere øvelser her, kan man sige. Så her er det virkelig her, hvor vi får tingene ind under huden, hvor vi virkelig får en fornemmelse af, hvad er det, der sker, og hvordan mærkes tingene i min krop. Og her arbejder jeg på en meget feminin måde, kan man sige. Så det handler om ligesom at så mærke de små ting i virkeligheden. Det der med at så blive ven med vores krop som kvinde, og blive ven med vores egen seksualitet, så vi begynder at kunne nyde at være mere til stede, når det er, at vi har sex. Derudover så har jeg selvfølgelig en masse online-kurser, og jeg har en masse ensdags workshop. Så hvis du er nysgerrig på, hvad det er, jeg mere laver, så synes jeg, at du skal gå ind på min hjemmeside katrineberling.dk og læse noget mere. Og hvis du har spørgsmål, er du selvfølgelig altid velkommen til at sende mig en mail på katrine@katrineberling.dk. Jeg glæder mig til at høre fra dig. Hej!